Det handler om minus og låne. Og lige med. Det er ikke nogen gode tal, det her. Nu er det godt. Nu må jeg lige ud og have en kop kaffe. Ja, her. Kan du så? Hvad er det, du laver? Ud og hente det nu. Og her. Se. Man starter altså med enerne, og regnestykket er 72 minus 29. Og så trækker vi en 10 derfra, og så skal der lige ned med dig. Det med til. Sådan her. Og så skal der lige være en 10 derop. Og nu kommer han tilbage. Dejligt. Hvem har nu lavet rod i mine tal? Jeg må ud og fange tyven. Ja, hej. Og så er han gået igen, ikke? Og så skal man trække 9 fra 12, og det giver simpelthen 3. Så skal jeg lige finde den lige. Sådan der. Så stikker vi den der. Ja. Og så skal man trække 2 fra den lille. 2 fra 6. Og det giver 4. Så giver det 43. Nå, nu kommer han tilbage fra dagen. Altså, hvem har nu lavet rod i mine tal igen? Altså, nu må jeg lave et nyt regnestykke. Sådan. 20 tal der. Sådan. Og så skal vi minus. Og så skal vi lige have 4 tal her. Hov, det skal lige mere op. Og så skal vi have 9 her. Sådan. Så skal vi have de alle med. Ja. Og så. Ja, men nu må jeg ud og have en kop kaffe igen. Jeg kommer! Nu gjorde du det igen. Jeg er Olga Kiven, og nu skal jeg regne endnu et regnestykke. Ja, her. Nu er det så et nyt regnestykke, som er 67 minus 40. Og som I ved, kan man ikke trække minus fra 7. Så derfor så skal jeg lige regne noget over. Så sætter vi den der på. Og så skal vi sætte derop. Og så lad mig lige så se, så skal vi... jeg skal lige gøre en kaffe. Hallo. Det var ikke så godt. Ikke nu. Og så skal vi Jeg drikker. Jeg lader dog være. Det er fuldt. Og det er kaffe, det er ikke øl. Du bliver jo fuld. Ej. Så skal vi så trække først 7. Hvem har nu lavet rod i mine tal igen? Jeg var ude og fange 20. Og så kommer jeg lige igen. Nej, og så skal du først lige tælle op fra her. Det var så 2, og så trækker du bare 2 fra 10. Og det giver 10. Det giver 8. Og så henter jeg lige 8 tal der. Sådan. Det giver 8. Hvem har nu lavet et 8-tal der? Altså, det bliver ved med det der. Nu må jeg ud og fange den tyv. Skal du have noget kaffe? Nej, jeg skal ud og fange en og så tyv. trækker du 4 fra 5. Og det giver jo, som vi alle sammen ved, 1. For jeg henter lige 1. Der var 1 der. Det kan vi lige bruge. Hernede. Sådan. Sådan. Og det giver åbenbart en fordel. Den er lavet af... Det her det var politimand Bob, Ophelia, Olga Tyven, Laura, Filma, Louisa, assistent og baggrund, Ella, rulletekster, Alma. Tal er lavet af os alle sammen.